Hvis blot folk lagde våbne fra sig og opførte sig som civiliserede, behøvede I ikke drømmen om dette paradis. I vil have det lige her. Hvis blot folk tog sig lidt af hinanden og ikke mishandlede hinanden. Næstekærlighed er hvad I savner. Det paradis I stræber efter er ikke så uopnåeligt som I tror. Hvis I blot lægger jeres våben, det er her, paradiset. Opsøg det nu. Vis jeres medmennesker, at de er en betydning for jer. Kakuku er ikke et paradis. Det er bare en flugt fra den virkelighed, som I selv skaber ved at være ligeglade. Hvis folk blot tog sig lidt mere af hinanden, i stedet for at mishandle hinanden. Lyt! Lyt til fornuft! Hold din syge mening for dig selv. For satan, din psykopat! Hvad fanden? Ingen dyr. Ja, det er korrekt. Det snakker vi om i telefonen. Fordi jeg vil ikke have, at der er nogen, der tager mit arbejde. Ja. War is not to die for your country, but to make the other bastard die for his. Pretty soon, second, third. Forestil dig en verden uden misundelse, vrede, gærighed, hovmod, froseri, utugt, dovenskab.
Jeg er glad for, at du er punktlig. Det siger meget om en mands engagement og personlighed. Jeg har bedt dig komme, fordi jeg vil have mit barn tilbage. Kællingen har sikkert hyret vagter. Undskyld, jeg er ikke helt med. Min fraskilte kone. Hun fandt mit testamente. Og når hun taget min søn. For at sælge ham. Som organdonor. Jeg har altid vidst, at Kællingen, hun kun var sammen med mig for pengenes skyld. Men hun skulle komme så langt ud, så hun... Jeg har altid beskyttet min formue for min søns skyld. Fordi han har fortjent at få en ordentlig tilværelse. Og havde jeg ikke siddet bundet i den her stol, så havde jeg selv ordnet det. Men nu sætter jeg i stedet hele min lid til dig. Og håber, du gør et ordentligt stykke arbejde for mine penge. Og jeg er villig til at betale, hvad det koster, for at få min søn igen. Jeg håber, du kunne være en hel del. Du siger, hvad du skal have. Så kan du hente pengene her i morgen. Nej. Der er intet galt barnet. Det er jeg sgu selv født. Prøv at høre her. Det bliver den aftalte pris. Ellers så... Så må du sgu finde dig et barn et andet sted. Far skylder mig nogle penge. Det er din skyld det hele. Ja, det er min skyld, men det er ikke mig, der har bortført, der holder fanget og bundet med gaffetape, vel? Ved du, han har pengene? Ja, i den der kuffert.
bare tage med min far og låne dig. Du får det dobbelte, hvis du hjælper mig med at begrave ham. Okay. Amen. Tak. Hvad med mig? Har du ikke nogen, du kan tage ind til? Du er en stor dreng, og du har masser af penge. Du skal da snart klare det. Ikke? Ja, jeg skal høre, hvad man gør, som sidder med et barn, der er løbet væk hjemmefra. Ja, okay, jeg venter. Hey, kom væk. Ja, jeg er stadigvæk. Ja, jeg skal vide, hvad jeg gør, hvis man sidder med et barn. Der ikke er noget sted at bo. Hvad mener du med, at jeg sætter hænger på? Sådan en som dig spiser vel også? Ja, jeg er hundesulten. Tak. For hvad? For det hele. Kan du sove godt?